Infamous First Light er en selvstændig udvidelse til Infamous Second Son, og du kan derfor spille udvidelsen uden at eje det originale spil. First Light fortæller historien om Fitch, en af bifigurerne i Infamous Second Son. Det er en fortælling om hævn, og vi følger Fitch, imens hun prøver at finde sin bror, som er blevet kidnappet af spillets skurk. Uden at gå for meget i detaljer, er historien overordnet en meget traditionel affære. Det skuffede mig faktisk lidt, at udvikleren Sucker Punch har skrevet meget af Fitchs historie om fra Second Son. Her fik vi at vide, at Fitch og hendes bror havde været afhængige af hårde stoffer, hvilket stort set ikke blev berørt i First Lights fortælling. Dette får mig til at tro, at Sucker Punch har skrevet Fitchs historie om, for at undgå kontroverser, som kunne opstå, hvis historien fokuserede for meget på stofmisbrug. Det er lidt ærgerligt, da jeg gerne ville se en spiludvikler takle et så tungt emne. Udvidelsen spilles præcis som Second Son, men du kan kun benytte Fitchs neon-evner, som heldigvis var en af Second Sons mest varierede evner. Spillet virker dog lidt mere begrænset i starten, og det hjælper ikke, at de første to timer af spillets 4 timer lange spil bruges på at bekæmpe almindelige gangster, som ikke har superevner, som de ellers har i Second Son. Der kommer til sidst lidt flere udfordrende fjender, men udfordringer og variationen skal findes i spillets nye challenge mode, som til gengæld er helt fantastisk. Her har du mulighed for at benytte alle dine oplåste evner og gennemføre forskellige udfordringer, såsom at overleve 10 bølger af stadig voldsommere fjender eller redde gidsler. Det er en ekstremt fed tilføjelse, som jeg allerede har brugt meget tid på. Og hvis du ejer Second Son, kan du også bruge Delsin i arenaerne. Infamous First Light har meget kørende for sig. Spillet er et selvstændigt køb, så selvom du ikke har prøvet Infamous, kan jeg sagtens anbefale dig at bruge de 109 kroner på spillet på PlayStation Store. Så kan du se, om det fulde spil vil være noget for dig. Historien kunne have taklet nogle hårde emner, men Fitch er en federe karakter end Delsin var i Second Son, så historien er alligevel værd at følge, og udvidelsen har også en ret fed konklusion. Hvis du godt kan lide Infamous og har overvejet at købe First Light, må du meget gerne skrive i kommentarerne. Og husk at dele vores videoer med alle, du kender. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.